name's Macklemore. Can we go thrift shopping? What? Det er en svær kamp. Vi kommer godt foran i første halvleg, og bliver det anden halvleg meget rodet ved, at vi måske tager lidt for let og har rigtig mange fejlkendelser og nogle mærkelige kendelser. Og de sidste 10 minutter får man nogle mærkelige udvisninger. Men vi får 2 point. Walk up to the club like, what up, I got a big cock. I'm just pumped, I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty, the people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to... Den var god. Vi fik jo lige en opsang af sportschef Torben Jensen tirsdag, og efter det så har vi hanket op i hinanden og givet den gas nu, og det skal vi også fremadrettet, når vi skal ud i kvatkamper, for vi skal ud med noget mere fysik, så vi skal til at få lidt mere til træning. Since someone else has been walking in by me and grungy fucking man, I am stunting and flossing and saving my money and I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style, I'ma take your grandpa style, no for real. Men Stoholm havde flere ude i forrige uge, da vi spillede pokalkamp, og kom ikke med det samme i dag. De kæmper lige nu for overlevelse. Hvis de kunne have fået 2 bonuspoint, havde det været godt. De havde solgt kampen mod i pokalturneringen, det kunne man tydeligt være en forskel på. Så på grund af det hele andet Stoholm-hold, vi møder i dag, nogen der kæmper for overlevelse, det er også det, vi kommer til at møde fremadrettet i de her 4 næste kampe. Det er bundhold, som kæmper for overlevelse, og de vil kæmpe røven ud af bukserne, så der er det med at holde sig op 100%, så vi ikke smider nogen point. Ja, det tror jeg. Det gør vi. Og chancer i oprykningsspillet er gode. Kan vi få en god lodtrækning? Måske hvis vi kan få kæmpet os op på en 3. plads, hvis Sydersøerne eller Ajax de går til den, så trække 3 ligahold, som vi kan slå lidt på og være lidt fysiske ved. Jeg tror faktisk, vi har nogle gode muligheder i opfølgningsspil. Shirt, cause right now I'm up in her stunt. I'm at the Goodwill, you can find me in the... I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight.